da du selv går frem og scorer, er du ved at være lidt nervøs der og tænker, nu skal far selv frem og løse det her? Nej, ikke rigtigt, men jeg er sådan, fra sidste sæson, der begyndte jeg at snakke med min træner om at komme med op på hjørne. Og så var det jo så lige at sætte, der kom et hjørnespark, og så tænkte jeg, ja, hvorfor ikke? Og så fortæl lige, hvad der skete på det hjørne. Jamen, det kommer ind, der bliver slået en sådan en bold, der ikke er alt for høj, og så er der så meget plads ind på midten, og så tager jeg bare venstre op første gang, som målmand, han har lige hånden på, mens jeg går den ind. I hvad for en side? Ja, den kommer sådan fra venstre side, sådan at det er en højre skrue, eller en skrue med højre. Så du kan faktisk bare med begge ben? Ja, ja, ja. Hvordan havde du det, da du så, at den røg ind i nettet? Jeg blev selvfølgelig glad jo, fordi at, det er jo altid dejligt at score selv jo, men det er også dejligt, at man tænker man nu med foran og sådan noget. Men så var det jo så, at de gik ned og så skudt mål igen. Men tænkte du ved det mål, at nu den hjemme? Ja, det tænkte jeg. Og så gik det ned og scorede? Ja, men så vidste jeg så også godt, at vi godt kunne komme op og score en gang til.